Hej allesammen, mit navn er TNT, og hvis du har set den sidste video, så bliver jeg desværre nødt til at konstatere, at jeg er stadigvæk en lille bitte smule beruset, når jeg kommenterer det her andet Warrior-spil, som jeg har spillet for noget tid siden. Men det første, det gik okay. Jeg endte jo med faktisk at vinde. Selvom jeg burde måske ikke have vundet, fordi at jeg missede dødelig, hvad hedder det på dansk, livet. Jeg missede en dødelig omgang, hvor jeg faktisk skulle have vundet, men fuckede det op. Og nu skal jeg mod en rogue. En rogue? Nå, okay. Ha! Let's the win ever. Han mente jo bare ikke, at han kan spille mod Warriors. Yay! Masser af guld til TNT! Nice. Nå, men det var ikke det, vi var her for. Vi prøver lige igen. Det der, det var lidt useriøst. Men jeg ved ikke, han har bare dårlige erfaringer med at spille mod Warriors. Men hvis han var Miracle Rogue, så er min late game Warrior ikke det værste, han kan komme mod. Det kan han faktisk sagtens snakke. Det er mere, hvis han kommer op mod Aggro Warrior, da Aggro Warrior gør ret meget skade ret hurtigt. Warlocks. Der er så mange Warlocks. Det er en Zoo Warlock, som det hedder, hvor det er en masse creatures. Eller det er Handlocks, hvor de har rigtig store creatures og beholder dem på hånden, så de bliver rigtig store. Men lad os se, hvad vi er op imod her. Det plejer at give sig i første runde, om han smider en masse enere ud, eller han life tapper. Lad os se, hvad han finder på. Den gode Marilyne. Der er i hvert fald en coin. Do you need a blessing? Okay, det er Solok. Do you need a blessing? Det er faktisk en rigtig, rigtig god start for ham. Der er... Og det er den bedste counter for mig. Her lige træk der. Sådan! Bye bye, små priestesses. Ellers så var jeg rimelig fucked, hvis ikke jeg havde trukket min cleave lige der. Jeg smed bare min armorsmith ud. Og grunden til at gøre det er, fordi når han smider et ekstra creature ud, og hvis så han rammer min armorsmith, så får jeg en armor ud af det. Og hvis han ikke smider noget med taunt ud, så kan jeg nok hans knife juggler her bagefter, yes, med min whirlwind. Det gjorde han så, men han har selv valgt at angribe min armorsmith, så jeg kan nok ham med en whirlwind. Men jeg vælger lige at trække et kort først, fordi så kan jeg nok to creatures med et kort. Ej, TNT, jeg er faktisk lidt imponeret over mig selv, at jeg rent faktisk kan spille så godt. Fordi jeg plejer at spille virkelig, virkelig dårligt. Men det kan også være, at det er bare fordi, at jeg virkelig, virkelig føler nu, at jeg synes, at jeg spiller virkelig, virkelig godt. Lige nu har jeg ikke nogen kort, der kan gøre noget som helst ved det der. Solox er et af de bedste dæk i hele spillet lige nu, det er det bare. Der er dæks, der ligesom kan, som for eksempel Control Warrior her, hvis jeg trækker det rigtige, Så kan jeg godt klare mig, men det har en ret god win ratio. Generelt Warlock. Lige nu er Warlock det bedste dæk overhovedet i Hearthstone. Afhængig af hvordan du sætter det sammen selvfølgelig, men hvis man skal win over Warlock, så bliver man næsten altid nødt til at lave et totalt counter til det Warlock dæk man møder. Og ellers så har Warlocks en større chance for at vinde over dig, end du har til at vinde over det. Så lad os se, om ikke vi kan gøre det her på den rigtige måde. Det fuckede du op, TNT. Ja. Tumling, du skulle have brugt din fucking shield slam, før du angreb din spade. Ja, nemlig. Jubelidiot TNT. Dum og en snot. Og det tror jeg faktisk nok, at det er sådan noget, man taber på. Når man bare ikke tænker sig om.
og ligesom gør ting i den rigtige rækkefølge. Ja, selvfølgelig har han lige en Arjen Commander, der lige kan nakke min Frosting Berserker, som ellers kun havde nakket to creatures, men nej nej. Cool Taskmaster. Jeg bliver nødt til at smide ham ud, ja. Ja. For ellers så kunne han have brugt den der Vorken til at angribe min Cool Taskmaster med, og så havde han fået en 4-1'er med det der Whirlwind thingy, så den kunne angribe to gange, og det ville være virkelig, virkelig dårligt. Men jeg har i store, store problemer her. Åh, han har en Soulfire også. Hvad er svært? Han smider ind. Okay. Det smider han væk. The light protects me. Men I har set mig spille Solok, så I ved godt, at det her dæk, det er faktisk det er virkelig godt. Det der Solok-dæk, det er et rigtig godt dæk. Det er meget, meget svært at gøre noget ved. Lad os se, hvad han trækker. Vil du gøre noget ved min Guam Hellscream? Ja, det vil du. Eller angriber du bare mig direkte? Jeg har Alex Barser, så jeg kan få mig selv op på 15 liv igen. Hvis han går efter mig. Men hvis jeg var ham, så ville jeg nakke Guam Hellscream. Ja, det gør han også. Okay, jeg har mistet et creature. Fint nok. Jeg kan ikke rigtig bruge execute til noget som helst. Fordi der er ikke noget, der er til noget skade overhovedet. Går du efter mig, eller går du efter min acolyte? Ja, hvis han trækker en Doomguard nu, så er jeg bare fucked. Så kan jeg ikke gøre noget. Der er ikke så meget at gøre. Ja, okay, det var så rimelig godt og godt draw det der. Harvest Golem, det kan heller ikke gøre så meget ved. Altså, går du efter mit face? Jeg vil nok, ja, gør det der, og så har du stadig ulven. Uden brawl! Problemet er, at hvis jeg bruger en brawl nu, så har han et creature pust Harvest Golem tilbage, garanteret. Men jeg bliver ved sådan noget til at bruge den. Det gør så meget andet. Ja, så han har 2-1'er med. Plus en harpesko. Han har det skidt. Det er skidt, det er skidt, det er skidt. Jeg kan det mest snakke den der. Og så give mig selv noget armor. Men det er det med Warlocks. De kan trække to kort hver omgang. Fordi de har deres hero ability. Så jeg tvivler meget på, at jeg ligesom kommer... jeg havde en Mortal Coil simpelthen også. Det var da en lille smule frustrerende. Ja. Hvad er det? Flere gode kort. Godt så, en Whirlwinds, det er nok ikke lige det bedste. Yes, giv mig liv. Bang! Har du tænkt dig at gøre noget ved Alex Strasser? Eller bare angribe mig? Whirlwind og Execute, så kan jeg nakke et eller andet, det jeg synes er mest skræmmende. Det kunne være helt vildt rart, hvis jeg trækker et våben, og så bare kunne nakke ham. Lord. Har jeg tabt nu? Har jeg ikke tabt? Jeg tror, jeg har tabt. Hej. Jeg er i tvivl. Ja, det kan blive en... Ja, så kan han gøre 4 skade på mig. Eller også kan han bare bruge det til at nakke lidt Strasser, mand. Har han vundet? Jeg er i tvivl. Jeg kan ikke regne lige nu. Det er 10. 10 plus 3. Han kan gøre 13 i skade med det, han har derude lige nu. Og ja, og nu kan han så gøre mere. Har han ikke vundet? Han går i hvert fald efter mit face. Har han vundet? Har du en Soulfire også?
Har du en Soulfire? Så brug den. Nej, det har du ikke. Okay. Damn, kan jeg gøre noget nu? Kan jeg vinde? Jeg har en brawl. Oh god. Jeg har kun to i liv. Jeg ved ikke rigtigt, det kan jeg vel ikke vinde det her, kan jeg? Jeg ved ikke helt, hvordan det skal lade sig gøre. Jeg tror ikke, jeg kan vinde. Nej, en af hans er tilbage. Og han får sin golem tilbage også. Ja, det kan jeg vist ikke vinde, kan jeg? Jo, jeg kan sgu. Eller jeg kan i hvert fald fjerne alt. Fordi jeg kan execute den der ting der. Okay, vi er nede på 3 og 4 i liv. Men han kan stadig få... Og han kan life tap nu, så er han nede på 1 i liv. Men hvis han får et eller andet med charge, så vinder han. Ja, får du noget? Får du en... Et eller andet, der kan nakke mig. Shield bearer, det er ikke nok, men så har han nemlig... Ja, der var den. Ja, okay, sådan der. Der er ikke så meget at gøre. Skål og tillykke. Ah, men det var godt spillet. Jeg giver mig ikke uden kamp. Det må man give til NT. Så tæt på, alligevel så langt fra. Vi ses til en ny omgang. Et eller andet, hvad jeg nu lige får lyst til at spille. Og næste gang, så lover jeg, så er jeg ikke lige så fuld, som jeg er nu. Kan I have det godt alle sammen. Bye bye.